polakker. Jeg har der er nogen, der er sådan lidt klogere end de andre. Der er ligesom faktisk. Selvfølgelig, det er der altid det. Må jeg lige lønne min... Ja, selvfølgelig. Skal du hjem til det? Jeg skal da hjem i dag. Jeg har været på arbejde hele skal du have hjælp til det? det? Hvad du laver i dag? Nej, du skal ikke hjælpe mig, bare roligt. Jeg klarer mig. Jeg har for eksempel fået lavet drikke, og jeg har lige facet. Kan jeg lukke den? Det er mig, der lukker lort. 2 minutter. Nej, jeg slipper en, så tror jeg. Kom så. 3, 2, 1. Nu kan du. Nej, nu var ikke høj nok. Okay, nu har jeg et spørgsmål. Jeg arbejder i Netto, og jeg betaler skat af det, så jeg går den, jeg bliver i Danmark. Han går oven i købet på gymnasiet. Hvad er der galt det? Nej, men jeg spørger. Synes du, der er noget galt, eller ikke gavnet samfundet? Det er fint nok. Okay. Men du sagde til os, at vi skulle gå tilbage til vores land på baggrund af... Nej, det sagde jeg så ikke til dig, vel? Du sagde, at vi... Jo, du er dårlig hår. Det sagde jeg ikke til dig. Dårlig hår? Fuck, du har grimt hår. Du har virkelig dårlig hår. Jeg har ikke gøre noget ved det der. Ja. Det er noget ved det, Mikkel. Bro, undskyld, det er ikke ham, der har sådan en retracting hairline. Nej, men det er min mening, at jeg har lov til at sige min mening. Det er ytringsfrihed. Det har vi her i Danmark. Du har virkelig dårlig hår. Jamen, nogle gange så skal man måske også tænke på de andres følelser, når man siger noget, ikke? Altså, nej, jeg skal ikke tænke på dine følelser. Selvfølgelig har man virkelig dårlig hår. Jamen, det er også fint, du siger det, men kan vi ikke have lidt gensidig respekt her? Jo, vi prøver at holde du har stadigvæk dårlig hår af den. Jamen, det er også fint, du siger det. Jo, men det er heller ikke respekt. Men det har ikke noget med det her. Ikke respekt. Undskyld. Jeg arbejder sammen med børn. Du skal da ikke pakke dig ind i små ting. Jeg er da også sammen med arbejder sammen. Jeg har en lille søster, altså. Ja, hun er hvid. Dansk lille søster. Ja, fint. Han er stadigvæk dårlig hår af den grund. Jeg er da ligeglad med dårlig hår. Jeg kan da ikke lade være med at sige, at han har... Ja, okay, jeg har dårlig hår. Helt ærligt, så grimt. Undskyld, jeg er fint. Hans hår er grimt. Det er fucking grimt. Men når han... Synes jeg, han det? Hvorfor har ikke sagt det til ham? Ja, hvorfor siger jeg ikke sådan noget? Prøv at sagde samtidig, han var grim. Ja, han er grim. Men han gør ikke noget ved det. Hvorfor er det så? Har jeg ikke sagt, at han har grimt hår? Det er gensidigt respekt. Ja, men hvorfor skal du så sige... Virkelig grimt. Jeg siger ikke til dig, at du har grimt hår. Hvorfor skal du så sige... Du skal ikke være falsk, vel? Jeg siger bare, det er rigtig grimt, det hår, du har. Ham der, han har pænt hår. Det er da let. Men så du har virkelig grimt hår. Når vi har gensidig respekt, jeg er bare ærlig. Hvorfor skal du så sige, at vi skal smutte hjem til vores land? Det er da ikke snakket. Du har sagt, om du har spurgt, hvad vi laver i Danmark. Det er hensyn til, hvad det har jeg ikke sagt. Hvad laver I i Danmark i det hele taget? Det har du lige sagt. Hvor mange stoffer har du på? Hvad laver I her? I Danmark? I Danmark. Hør efter, jeg siger. Hvad laver I? Skal du skide? Der er en kælder lige der. Det er bare at fyre den store på mig. Jeg kan ikke finde den her bekærelse, ikke? Skal du have hjælp? Skal du have hjælp med din jakke? Jeg har faktisk et andet pas i lommen, og der er ikke nødvendigvis danske. Hey! Hvad laver du der? Han er dansk. Skal jeg ikke sidde og aflytte også, du? Det er fint, han er dansk. Han er ikke særlig hvid. Men okay. Er du dansk? Ja. Hvor er du fra? Er du indvandrer eller hvad? Dansk. Hvor kommer du fra? Han er dansk, han er dansker. Hvor kommer du fra? Hvorfor er det interessant, hvor han er fra? Det er fint. Hvis han siger, at han er dansk, så er han nok dansk. Jeg skal lige have SU. Jamen, det gør du bare. Jeg synes stadigvæk, det hårdt er dårligt. Jamen, det er også fint, altså. Det er virkelig... Jamen, altså... Prøv nu se, mand. Ja, Hvem fanden der klipper dig? Vil du godt lade være med at ramme pengene tilbage? Nej, men du er klog. Det kan jeg godt mærke. Ja. Tusind tak. Dig med håret. Hvad så? Du er udelukket. Hvad laver du der? Hvad skal du nu? Undskyld mig, kan du få styr på din kammerat? Ja. Kan du få styr på de der indvandrere? Der kommer han igen. Nej, I er nydansker. Er I ikke? Undskyld. Nej, vi er ikke nydanskere. Nej, vi er ikke nydanskere. Står jeg og diskuterer. Er I ikke nydanskere? Eller er I bare... Nej. Vi er danskere. Vi er danskere. Ja, danskere. Jeg blev født lige der. I sådan en ambulance på vej til Roskilde sygehus. Ja, det er lige om lidt. Hvis I ikke opfører ordentligt. Vi er født i Danmark. Jeg troede, det var joke. Han troede os lige. Du troede os lige. Okay, har du dansk pas på dig? Der er det. Nej, jeg har det ikke på mig. Jeg har et billede af mit dansk pas. Det skal du ikke engang have. Du er dansker jo, siger du. Ja, præcis, men derfor tager jeg stadig Du ligner faktisk rigtig dansk. Ja, det, når jeg er Er du jordbetonger? Hvad? Er du jordbetonger? Jo, hvad fanden? Jordbetonger? Ja, hvad betyder det? Undskyld okay, der vil jeg langt fra hinanden, kan jeg mærke det. Laver I i Danmark det hele taget, altså? Bro, der kom den igen. Ja, der kan du se. Voller, ikke? Bro, der kom den ja, igen. selvom der ikke kommer alt det der. Fuck. Jeg er født i Danmark. Jeg er opvokset i Danmark. Joller. Jeg har dansk statsborgerskab. Det er det eneste statsborgerskab, jeg overhovedet har. Mit danske pas ligger derhjemme, fordi jeg ikke gider tage det med i byen. Så er du også dansker, er du ikke? Det er der i hvert fald, det der jeg har sagt hele tiden. Du så over? Det der jeg har sagt hele tiden, det der kalder... Er du der inde og kaster med brosten, eller hvad? Nej, hvad fanden? Var det der er ingen beviser på det. Nej, der med håret gider ikke snakke. Der er ingen beviser på, at der var indvandrere, der har gjort det. De er mørke i huden. Ordentligt hår. Memo John er ikke snakke i den diskussion. Hvad siger I andre? Er det ikke bare fucked up? Er det fucked up, Memo John? Helt ærligt. Er det fordi, det er sort hår? Jeg vil ikke røre ved dig. Altså. Ja, det er fint. Bro, er det fordi, han er indvandrer, du ikke vil røre ved ham? Nej, det er ikke. Jeg vil da røre ved dig, hvis du vil have det. Men man skal røre ved dig. Slap dig af, ikke? Det er ikke noget med, jeg... Det hår der. Fuck, det gider jeg ikke røre ved. Hvorfor ikke?
Fordi det Giv er mig helt en fucked grund. up. Kan du mærke det? Det er faktisk ret blødt. Nej, jeg vil ikke Prøv at røre mærke mit hår. Okay, må jeg spørge om noget? Har du Vil du nogensinde... røre med mine... Jeg har noget salsa i baglommen der. Må jeg få lidt salsa? Nej, Ja, det har jeg faktisk købt dernede. Den der lille klat der. Nå, men jamen, Hvad? Ellers tak, bro. Hvad er det for Bare kom væk fra han og så begynder at roast dig. Nej, ærligt. Jeg er ikke racist jo, for fanden, mand. Han er ikke særlig hvid. Jeg kan salge mig lagt med alt muligt. Hvad siger du der? Fritter. Nej. Tror du også, han er indvandrer? Nå, gider du heller ikke røre ved hans hår nu? Fordi han krøller, så er han sikkert jøder, han ikke? Nej, jeg tror bare, han er bøsse. Bro, han roaster dig lige. Bro. Du er bøsse, Nej, bro. det er, hvad jeg tror jo. Ja, det er ytringsfrihed fint. Ja, jeg har lov til at sige, hvad jeg vil. Godt, hvad tror Er du du så, han bøsse, er? eller hvad? Hey! Er du Undskyld, dreng, vi bøsse? har med en racist at gøre her. Nej, der kan du bare se, han er ikke bøsse. Nej. Der kan du bare se. Ja, ytringsfrihed. Det har du også. Det er du også. Ej, det ved jeg ikke, men okay. De andre har. Det har du ikke. Han Får roaster du det John hår, på det mand? sygeste. Det er helt ulet, mand. Kan du ikke se, det bliver værre og værre, når mere jeg ser på dig, mand? Ja, du skal få en frits ligesom mig. Du er sur på mig nu? nej, det er fint. Du Er det ikke rigtigt, at han skal få en frisør ligesom min? Ja, det er sgu bedre i hvert fald. Kender du til loven racismeparagrafen? Jeg er racist nu. Jeg siger bare, du har grimt hår. Kender du til racismeparagrafen? Ytringsfrihed tæller Han er ikke for snot, han er racisme, snot. by Jeg the har way. ham snot. Jeg har ham snot. Man må Sådan ytre sig, der. som man vil, så længe at det ikke går negativt ud over andre. Og det er det, du gør lige nu. Du omtaler ham negativt. Det vil sige, det er faktisk ikke ytringsfrihed. Jo, der. Ej, nu tager du fejl der. Se, der er du fejl. Nej, Ja. Hvad mere vil jeg have? Jeg er sgu da pisse ligeglad, men du er grimt hår stadigvæk. Det er også fint, det siger. Og jeg indrømmer det. Er det ikke ærligt? Jo, det er også fint. Kan du ikke ordne det for helvede, mens jeg står og kigger på dig? Så går jeg bare. Ordne det hår, Marker. Det er helt forkert. Vil I ikke tage et selfie? Hurtigt selfie. Ja, skal vi det? Dårligt hår. Jo, tak. Og så den der. Har du den? Yes, I got it. Ja. Vi ses. Ja, ha' en god dag.